fra Marx' skrift til den politiske økonomi fra 1859. Der skriver Marx, den måde, hvorpå det materielle liv produceres, betinger den sociale, politiske og åndelige livsproces overhovedet. Det er ikke menneskets bevidsthed, som bestemmer deres sociale væren, men omvendt deres samfundsmæssige væren, som bestemmer deres bevidsthed. Det er jo en utrolig markant udtalelse, altså der betoner, hvor stor en rolle de materielle forhold, de sociale forhold, de økonomiske forhold, hvor stor en rolle det spiller på, hvem solen skinner på, og, eller ikke skinner på. Og tankegangen, den har jo præget og præger stadigvæk den måde, som det meste historier skrives på, Dammes historier. Der findes ikke nyere Dammes historier, der betragter bevidsthedslivet og mentaliteten i videre forstand, og så betragter bevidsthedslivet og mentaliteten som historiens motor. Historiens motor, det er, når det kommer til stykket, det er de materielle forhold, det er de sociale forhold, det er de økonomiske forhold. Og der, altså, der kan man sige, at Torkel Christensen kommer ind med en utrolig interessant artikel i Nationaløkonomisk Tidsskrift i 1971, som det er en kort artikel, men en meget indholdsmættet artikel. Den hedder Kundskab som produktionsfaktor. Han har jo været i OECD i 10 år og kommer hjem der i 70 og skriver så den her artikel. Så de tanker, det er nogen, der har udkrystalliseret sig i OECD. At man kan ikke længere basere økonomisk teori på klassisk økonomisk teori, så at sige. Altså klassisk økonomisk teori, der siger, at der er tre faktorer, der spiller en helt afgørende rolle. Det er jord, altså forstået som ressourcer. Så er det kapital, og så er det arbejdskraft. Og de der tre faktorer, de kan veksles med hinanden. Det er grundlaget for økonomiske lærebøger igennem siden Adam Smith og så frem. Det er baseret på de her tre faktorer. Men så er det, at Torkel Christensen kommer og siger, nej, der er en fjerde faktor. Der er kundskab som produktionsfaktor. Og den må betragtes nu som en selvstændig faktor. På linje med, ikke engang næsten på linje med, men overgår nogle af de her andre faktorer. Og det kan man godt sige, den tankegang, at kundskab er en produktionsfaktor, den har jo i den grad slået igennem og er kommet til at præge politikken og herunder skolepolitikken. Bare nævne PISA, jeg skal ikke røre mere ved det, men det er bare sådan et udtryk for den betydning, som forestillingen om, at kundskab er en produktionsfaktor. Vi kan også tænke på Tony Blairs valgkampagne i 1997, når han bliver spurgt, hvad har du på, hvad har du som prioriteter på dagsordenen, så siger han tre ting. Education, education and education. Altså det er det alt overvejende problem, det er at få øget kundskabsproduktionen. Og det er braget igennem, altså internationalt fra OECD og videre ud i de nationale regeringer. USA, England og Danmark. Og det at skolespørgsmålet er blevet så centralt et politisk spørgsmål igennem de sidste senere år, det har helt klart
sin baggrund i det, at kundskab er blevet en vigtig produktionsfaktor. Der er opstået, jeg skrev en bog i 1999, som jeg kalder kundskabskapløbet. Altså man kan godt sige, at det, der spiller en rolle i de nationale regeringer, det er at komme forrest, eller i hvert fald ikke blive hægtet bagud, kan man sige, i kundskabskapløbet. Fordi kundskab er utrolig vigtigt. Og det slår jo igennem og bestemmer sådan set mange andre forhold. Altså universiteterne og længerevarende uddannelser er kommet til at spille en helt anden rolle end tidligere. Og professionshøjskoler er blevet centraliseret for også at bidrage til en øget kundskabsproduktion. Om så det gør det, det kan diskuteres, men at det er bestræbelsen, det er der slet ingen tvivl om. Og det spiller jo en rolle for hele landby, fordi de store kundskabsinstitutioner, de er det i de store byer, og ungdommen bliver presset, kan man godt sige, til at tage dertil for at få en uddannelse, for ikke at blive hægtet af i samfundsudviklingen, fordi der spiller uddannelse og uddannelse og uddannelse en stadig stigende rolle. Så så man kunne sagtens bygge et seminar op omkring Tolle Christensens artikel, der fra 1971, kundskab som produktionsfaktor. Jeg vil nu ikke gå videre med det med kundskab, men foretage en yderligere forskydning over mod så det, der har med, man kan godt sige dannelse, karakterdannelse at gøre, som jo også har været et centralt tema i skolen. 1937-loven, der indgik begrebet karakterdannelse i skolens formålsparagraf. Det var Jørgen Jørgensen, der sikrede, at det kom ind, og det var for at sikre en grundlæggende tankegang, ifølge Jørgen Jørgensen selv, at han fik ordet karakterdannelse ind. Og det har spillet en kolossal rolle i pædagogikken, i lærebøger, i pædagogiske leksikaer og i læreruddannelsen og i pædagoguddannelsen. Det har det tidligere, men man kan følge, altså, hvordan det begreb det er gledet ud og i dag ikke bruges. Man kan simpelthen altså følge det helt slavisk ved at se, hvornår holder man op med at bruge ordet karakterdannelse i lærebøgerne, i de pædagogiske leksikaer og i læreruddannelsen, pædagoguddannelsen og andre steder. Når jeg optager det der, så er det fordi den bog, jeg har skrevet, og ligesom jeg blev bedt om at sige noget om, i hvert fald tage som udgangspunkt, så er det fordi, jeg har været interesseret i, hvad var det for en mentalitet, hvad var det for en form for karakter, social karakter, der lå bag udviklingen af hele den her landbokultur, som Søren har været inde på med gymnastikken. Hele den der gymnastikbevægelse var jo en del af den her landbokultur, i særlig grad den grundvisk prægede del af denne landbokultur. Altså, hvad var det for en social karakter, der var med til at udvikle den? Fordi man må sige, at denne landbokultur spillede jo, kom til at spille en enestående rolle i dansk historie. Og også det er dansk historie, særegen, fordi jeg tror ikke, man kan finde andre lande, hvor en land, hvor bondestanden kom til at spille samme rolle kulturelt og politisk og økonomisk, som tilfældet er i Danmark. Så
Så jeg er også gået tilbage til, hvad var egentlig, altså, hvornår startede den her landbokultur, kunne også, er sådan set mit spørgsmål. At den, jeg følger også dens afvikling. Men hvornår begynder den? Og på hvad måde begynder den? Altså, hvor skal vi sætte skillet? Er det bondestanden gennem 1000 år, eller er der et eller andet tidspunkt, hvor vi kan sige, her sker der noget nyt. Her går vi fra en form for bondestand, som jeg så kalder almuestanden, til den her moderne bondekultur, som jeg definerer den moderne bondekultur, som startede der. Sådan så småt fra slutningen af 1700-tallet, og så i hvert fald op igen 1800-tallet. Jeg vidste ikke, at Søren, før Søren han nævnte det i går, at han skulle sige noget her. Så der bliver lidt overlap der med gymnastikken, fordi jeg havde også valgt gymnastikken som eksempel på den her problemstilling, jeg er inde på, nemlig karakterdannelsen. Altså og prægningen af socialkarakteren. Nu er det jo også 100 år for kvindernes valgret, så det kan være fornuftigt lige at starte med Ingeborg Appel på Askov Højskole, der siger noget om den betydning, som gymnastikken fik. På den tid, altså der i 1880'erne, på den tid kæmpedes der en kamp om kvindernes frigørelse på mange punkter. Det må forstås som baggrund for den begejstring, hvormed vi tog fat i gymnastiksalen. Altså hun kobler en forbindelse mellem altså kvindekampen, kvindernes frigørelseskamp, og så den begejstring, hvormed de tog fat i gymnastiksalen. Kvinderne trængte til frigørelse. Vi var underkuet på næsten alle områder. Havde langt fra rettigheder som mænd, og tænk på de frygtelige snærende dragter, der hæmmede lægemets udvikling og dets funktion. Så Ingeborg Appel var jo datter af den første forstander på Askov Højskole, Ludvig Schrøder, og blev gift med den følgende forstander, Jakob Appel. Man skal huske på, at i realiteten var det kun et mindretal, der gik til gymnastik. Sådan når man fremstiller den her historie, så kunne man næsten forestille sig, at alle bønderkaler, de strømmede til gymnastik. Det gjorde det ikke. Det var et mindretal, der gik til gymnastik. Og selv for dette mindretal kunne det være fristende at blive hjemme i den varme stue. Gårde Wilhelm Christensen fra Svendborg, en ledende kraft på landsplan inden for skydning og gymnastik, fortæller i sine erindringer. Det kunne jo hende, at arbejdet om dagen havde været særlig strengt, så det kneb at gå til gymnastik om aftenen. Fristelsen til at blive hjemme var følelig i alle lemmer. Alligevel mødte han op. Og gang på gang, jeg citerer, gang på gang hentede det så for os mærkværdige, at vi ganske glemte alt træthed, så snart vi kom i gymnastiktragten og kommandoen lød. Den var som bortblæst med det samme. Ved at deltage i gymnastikken forsvandt altså den her træthed, som dagliglivet eller arbejdslivet forårsagede. Deltagelse i gymnastik betød en videre, ifølge Wilhelm Christensen, at man undgik, at kroppen blev stiv som et bræt i en ung alder. Han fortæller, at jeg fik personlige erfaringer for, at gymnastikken kunne hindre den ellers uundgåelige stivhed, der følger med strengt arbejde. Da jeg havde nået 30 års alderen, havde jeg fremdeles min smidighed i behold. Var ikke begyndt at blive stiv og forslidt som dem, der havde siddet eller ligget hjemme på bænken med pipen i munden og hvilede sig, mens jeg var til gymnastik. Wilhelm Christensens erfaringer kan opsummeres på følgende måde. På landet var der en afgørende forskel mellem to grupper, som var fælles om at have hårdt fysisk arbejde. Den ene gruppe gik til gymnastik, den anden hvilede ud på bænkene. Den ene påførte sig yderligere anstrengelser om aftenen, den anden foretrak at slappe af,
Hvorfor valgte de ikke alle piben og bænken? Må man spørge. Ja, måske findes svaret i den tyske sociolog Norbert Elias' mentalitetshistoriske pionerværk Civilisationsprocessen, som er et stort anlagt studie om den europæiske nationalstats og den moderne socialitets opståen. I bogen kortlægger Norbert Elias det moderne individs barselsperiode, så at sige, der løber parallelt med den moderne statsmagts fremvækst. Han påviser, at udviklingen i Vesteuropa medfører forandringer i personlighedsstrukturen, som samtidig er det, vi forstår ved dannelse. Ved civilisationsprocessen sker der en forvandling fra ydre disciplinering til indre selvdisciplinering. Der sker med andre ord en ændring af menneskelig adfærd og følelsesliv. I individernes psyke dannes der et kontrolorgan, der medfører øget bevidsthed om kroppen og drifterne, og som fører til en stigende grad af selvdisciplinering. At gå til gymnastik frem for at hvile sig på bænken kan ses som led i en disciplineringsproces. Gymnastikken blev et middel, en teknologi, hvis det er sådan, jeg refererer til en af de hotte navne, nemlig Michel Foucault. Han bruger ordet, han bruger udtrykket selvets teknologi, altså teknologier, hvormed man bearbejder sig selv. Og gymnastikken kan altså ses som sådan et middel, der bidrog til udformningen af den landbokultur, der blev skabt ved, at man så sig selv som noget andet og mere end almue. Det kommer jeg tilbage til, men jeg vil også godt lige inddrage Søren Ulrik Thomsen, fordi han har også beskæftiget sig med disciplinering i en tankevækkende artikel, som han kalder Opsang til mig selv. Rapport fra en rejse til amerikanske kirker. I den fortæller han, at mødet med de sorte amerikaneres kirkeliv gav ham en ordentlig opsang, fordi han blev konfronteret med spørgsmålet. Hvordan kan det være, at det er dem, der er socialt dårligt stillet, som siger tak? At de, hvis økonomi hænger i laser, aldrig kunne finde på at møde frem i en slatten joggingdragt, men at alle ting vælger at bruge de sidste dollars på en fornem kjole eller et stilfuldt jakkesæt at have på i kirken. Og hvor kommer det fra, at al den venlighed, man møder af folk, der menneskeligt og socialt er så presset, at man ikke fatter, at de har overskuddet? Det er nærliggende at antage, at den, der lever mest udsat, samtidig er den, som stærkest erfarer, hvor dyrebart livet er. Men så går han så ellers videre til Søren Ulrik Thomsen, ved at sige, jeg tror imidlertid ikke, det forklarer alt. Jeg citerer, jeg tror ikke, at det hårde og fattige liv, mange sorte amerikanere må leve, i sig selv så at sige, forærer dem taknemmelighed, værdighed og venlighed. For man må huske, siger han, at for hver rank gospelsanger i kirken, er en anden sort mand ude på gaden i færd med at udleve frustrationer i vold og destruktion, eller ved at bukke under for sin egen selvdestruktion ved hjælp af druk og stoffer. Også blandt sorte amerikanere er der to grupper. Den ene går i kirke, den anden går på gaden. Hvad er forskellen på de to grupper? Jeg tror, siger Søren Ulrik Thomsen, at de mennesker, jeg møder i kirken, disciplinerer sig til at værdsætte og tage vare på livet, sig selv og hinanden, på trods af vilkårene. Så han er altså også ind på det med disciplinering som en vej ud af det liv, kan man sige, som de lever. Og jeg er ret overbevist om, at Wilhelm Christensen,
Og masser af andre mennesker, der har gået til gymnastik, søgte at disciplinere sig til en bedre fremtid. Han disciplinerede sig på trods af vilkårene, kan man sige, som var hårdt fysisk arbejde, der let gav en krumbøjet ryg, og ønsket om at undgå den her stivhed ved 30-årsalderen, ja, den søgte han at undgå ved at fjerne, så at sige, almuepræget fra kroppen og sætte et adelsmærke på kroppen. Det begreb adelsmærke, det brugte man inden for gymnastikken. Fordi selvom bønderne ikke så aristokratiet som et forbillede, så gjorde de det på det her punkt, nemlig det at kunne sætte et adelsmærke på kroppen. Og det der skifte fra almue til folk, det tror jeg er det helt afgørende. Og det er også her, gymnastikken kommer ind, fordi man i gymnastikken skulle lære at gå på en anden måde end almuen. Hvordan gik almuen? Ja, det har vi billeder af på billeder fra 1600- og 1700-tallet. Hvis I husker Jens Juel, vores fantastiske maler, der fra omkring slutningen af 1700-tallet. Han har malet en almuebonde på vej til markedet med en ko, med en høne, der stikker op, så den går krumbøjet der. Men vi har også beskrivelse af, hvordan almuen gik. Sten Stensen Blichers far, Niels Blicher, han var præst i Virum Sogn heroppe i Viborg, og han skriver om sine sognebørn, der i 1795, at de var langsomme til alting, de her almuebønder. De var langsomme til at spise, skriver han, og de var langsomme til at tale, så I kan høre, jeg har stadigvæk noget almue i mig. Det mener mine døtre i hvert fald, de snakker som et maskingevær, så jeg er helt tabt bag anvogen i sådan en diskussion, fordi jeg taler langsomt. Men i den her sammenhæng, der er det afgørende, at Niels Blicher også skriver, at de var langsomme til at gå. Men det afgørende, det kommer så i eftersætningen, og så gav de efter i knæledene på hver skridt de tog, skriver han. Så de gik, kan jeg vise det måske her, sådan antydet. Altså, de gik noget på den her måde. Og det var jo kun fordi de havde hårdt slidt ved landbruget. Det var en del af forklaringen. Men det er jo faktisk også fordi det var funktionelt, fordi når man går på ujævnt terræn, stuber og sten og plovfuge og andre ting, så er det fornuftigt at være nede sådan have den her vuggende gang. Men jeg er også gået til gymnastik i Hvidbjerg Forsamlingshus, så der lærte vi netop at gå på en anden måde, end almuen gik. Der lærte vi at gå på en folkelig måde. Hvad vil det sige? Ja, der er mange af jer, der kan gøre det bedre end mig. Men vores gymnastiklærer hed Poul Riis, og han kommenterede altid, alle ret, fremad, gå! 1, 2, 3, 4. Så her mener jeg, at vi kan på det kropslige plan se skiftet fra almue til folk. Det er ikke den første løftestang, altså jeg vil bruge begrebet løftestang. At man løftede sig fra noget til noget andet, hvor gymnastikken altså bliver en løftestang. Det kommer først for alvor i slutningen af 1800-tallet. I hvert fald den frivillige løftestang. Man havde jo indført gymnastikken i almueskolen og rekrutskolen. Så det var at blive løftet ovenfra, kan man sige. Men så begyndte man så frivilligt at gå og disciplinere sig
Jeg vil sige, det der først løfter almuen ud af almuestanden og ind i den her landbrugskultur, det er det er religion. Og det er jo ikke en ny tanke, at religion kan fungere som løftestang. Det er en tese, som vi har fra Max Weber, og som jeg tror, jeg har brugt i alle mine bøger, henvisning til Max Weber. Fordi han skrev en bog i 1905 om den kapitalistiske ånd og protestantismens etik. Og man kan godt sige, det er en kritik af det citat, jeg indledte med fra Marx. Det er Marx, der betoner altså betydningen af de materielle, sociale, økonomiske forhold, at hvor determinerende de er. Der siger Max Weber, at den protestantiske protestantismen og den protestantiske etik var med til at løfte folk ud af, man kan godt sige, middelalderens feudale samfund, og så blev starten på sådan, ja, den kapitalistiske og i videre forstand den moderne udvikling i Nordvesteuropa. Og det, at religion kan være en løftestang, det mener jeg også skal med i dansk historie på det her tidspunkt, fordi dem, der jo først for alvor gjorde op med det eksisterende standssamfund, det var de gudelige vækkelser. Altså det var folk, der begyndte at mødes til religiøse møder rundt omkring i husene, og der kritiserede altså præsten og statskirken og den form for dogmatik og den form for kirkeforhold i det hele taget. Det var forbudt ifølge en lov fra 1741. Lederne de blev sat i spjældet fra tid til anden, fik bøder. Det var næsten sådan, at des flere man satte i spil, des flere tilhængere fik man. Og det vidste man, så man brugte også provokationen som metode. Det skal man lige huske på i dag også, at det ikke altid, at det fremmer, og hvis det er sådan, man vil have has på nogen, man ikke er enige med, sætte dem i spjældet. Risikoen for, at der kommer mange flere af dem, er virkelig til stede. Det vidste man dengang også, og nogle af dem spillede på det. Det gjorde de på Mors, præsten på Mors, præsten i valgmenigheden, Rasmus Lund. På Mors, der etablerede man en valgmenighed, men så gik man på et tidspunkt over til at blive frimenighed. Og Rasmus Lund, der var præst, han gik bevidst imod de regler, der galt første gang, da han tog et barn til alters. Det var forbudt, fordi man skulle konfirmere for at komme til alders. Han tog et barn til alders, meldte det til myndighederne, fik en reprimande, han gjorde det igen, fik en ny reprimande. Da han gjorde det tredje gang, der var man nødt til at afskedige ham, og det var det, han håbede på, og det lykkedes. Og han fik en kæmpe tilslutning, 1000 mennesker var til den følgende gudstjeneste, og efter gudstjenesten samlede de det ottekantede på samme hus, hvor Rasmus Lund spurgte, om de ville have ham som præst, og der lød et fuldtonet ja, ifølge referaterne, for de der 1000 mennesker. Så det blev så til Morsø frimenighed. Men jeg kan slet ikke jo her gå i enkeltheder med det, men jeg vil alligevel læse en beretning op, for ligesom at give et indtryk af